her, jeg glæder mig rigtig meget til. Så skal jeg rende rundt med det her. Nu glæder jeg mig til at komme tilbage med barsen, fordi det her, det er... Jamen det her, jeg har fundet ud af at være black belt, det er, at nu har jeg en værktøjskasse, som jeg kan bruge og tage op fra med noget data og noget kulturforandring og noget data- og procesforandring. Ja. Og det synes jeg bare er utroligt givende. Ja. Jeg ønsker at køre projektet en gang til, og så få endnu mere struktur på og få de her endnu mere fokus på årsagerne, fordi jeg tror, vi kunne have fundet meget mere. Jamen det, der er fordelen ved at bruge en coach, det at bruge en coach som Pauline, det er hun, selvom man lige sidder og tænker i første omgang, hvad ved hun om processer her i Novozymes, så har hun altså rigtig stor indsigt i, hvordan det generelt fungerer, og kan udfordre en, og sikre, at man bliver på banen, for man kan hurtigt blive drevet til at finde løsninger, i stedet for at fokus på årsagerne og på data, så har hun egentlig holdt snoren, så man følger den her model, og får meget mere ud af projektet, end man ville have gjort, hvis det var så, man sad med det alene.